Hej. Velkommen YouTube derude. Vi skal lære nu flere tak så meget. Jeg vil videos i chat. Hey. Louis, kom, vi kan være med i min video. Ja. Men det er der, jeg sover, mand. Og efter grønbiler, der må jeg grønbiler. Det er den ved siden af, den brænd. Og den der dernede. Læg den på plads, hvis du leger med den senere. Mens du leger med den. Det er det. Nå, men ja. Vi har den Vi skal lave nogle sindssygt træk med følelsesspil. hvis vi kan dem. Men kan du skide om lige fremtiden? Prøv at se, hvor plat den er. Er den utrolig plat, eller hvad synes du? Ja. Vi synes, den er god. Selvfølgelig. Så det er den her. USA, den er sej. Ui, scheisse. Scheisse, skal man sige det, den var. Scheisse. Men man kan ikke det der med. Derfor. Skal vi prøve noget? Det Lad os det prøve at her. lave dobbelt. Man siger, at dobbelt, det ser... Lad lige se. Jo, okay, men... Okay. Se. Er den ikke sej? Så ser den på den anden. Er den så? Den er bagved. Den skal lige have spænder mere. Lad os prøve en af dem. Jeg kan følge med, Mathias. Så den. Forskel. Slap bag, det ser sej ud. Kan du se det, Louis? Ja. Fuck, okay. Den ene skal den vej, den anden skal den vej. Det ser sgu sejt Ser ud. sej ud, baby. Ja. Hvad er det, Mathias? Jeg tror, husk at like denne video.